Ja, jeg vil så fortælle lidt om valuta her. Jeg har så valgt at begynde at kigge på en kommende valuta, eller mulig valutakrise i Indien. Der er faktisk en valutakrise den er allerede opstået, men den kan blive meget værre. Og det er simpelthen gjort, fordi hvis jeg kunne kigge på Indien, som faktisk har haft en vækst de senere år, øh, og befolkningens velfærden i Indien har været utrolig meget voksende, og den her gruppe mennesker, middelklassen i Indien, skønnes det om i 2025 at være på godt 300 millioner mennesker. Så jeg står væsentligt begyndt at kigge på udviklingen i landet lige nu. Det der rapporteres om mulig valutakrise. Min problemformulering, og det er de spørgsmål, jeg så stiller mig selv, det er, hvorfor har omverdenen mistet tilliden til rupien, og hvilke konsekvenser har det medført Indien, og hvordan ser Indiens fremtidsudsigter ud de kommende år. Og så for at belyse den her problemformulering, så vil jeg begynde at redegøre for Indiens nuværende økonomiske og politiske situation. Derefter vil jeg analysere, hvilke konsekvenser det har haft, og dernæst vurdere Indiens fremtid. Det vil jeg gøre ved at starte med min redegørelse her. Jeg har fundet ud af, at rupien den er blevet stærkt svækket, og det er primært over for dollaren. Det kommer i lyset af, at landet har prøvet regeringen har prøvet at lave har kørt aktiv finanspolitik, som så senere hen er resulteret i dårlige investeringer i erhvervslivet, som ikke har fået den ønskede effekt, og det har ikke været de rigtige investeringer, som for eksempel infrastruktur på grund af dårlige veje i Indien, som gør, at det ikke er attraktivt for mange virksomheder at benytte Indien, og derved kan de ikke eksportere så meget, som jeg går ind på senere. Så er der kommet højere afgifter på guldimporten, og så er blevet strikt krav til og ændringer i reglerne om kapitaludstrømning. Så blandt andet er der blevet investeret utrolig mange offentlige investeringer, og det er kommet igennem kortfristet kapital, som så viser haft en negativ effekt nu, fordi økonomien er i knæ, at gælden simpelthen bare vokset i landet. Og så har der været en rigtig høj inflation, og det er der stadigvæk, og det er jo også resulteret i, at forbrugerpriserne er steget, altså forbrugerindekset i Indien. Og det har jo også blandt andet været medvirkende til en negativ betalingsbalance. Og det kommer selvfølgelig også i kraft af en masse andre ting, jeg kommer ind på i min analyse. Så er de underskud på handelsbalancen, og USA tror med at gå ind og reducere deres aktiver i de her udviklingsvalutalande, hvis man kan kalde det, som Indien går ind under. Så er regeringsmagten utrolig korrupt, og der er mange sager om korruption i Indien, som også gør, at der ikke er stor tillid til regeringen og centralbanken, RBI. Og så ligger krigen i Syrien og truer lidt Indien, eller den truer faktisk utrolig meget, fordi Indien er utrolig afhængig af Syriens olie. Og det er det, fordi de har mellem 100 og 400 millioner olietønder importeret om dagen og anvender. Fordi man skal tænke på, at Indien har en befolkning på over 1,2 milliarder mennesker. Så derfor er de meget afhængige af oliepriserne. De ikke stiger mærkbart eller overhovedet stiger generelt. Men først vil jeg begynde at analysere rupien.
Og jeg vil analysere den i forhold til dollaren. Den graf her, den viser, hvor meget rupees du får for $1. Og hvor meget den er, den er faldet, rupien. Det ses, hvor meget mere svækket den er blevet. Og man kan se fra 3. juni, og så til 28. august, hvor den når sit højeste. Der er den gået fra 56,45 stykker cirka, måske, til godt og vel 69 stykker. Det er en meget, meget drastisk udvikling, som peger på en økonomi, der er ved at overophede. Og når vi snakker om en økonomi, der er ved at overophede, så plejer vi tit at bruge det billedsprog her af en boble, hvor vi har landets økonomi indeni. Og den boble her skal så symbolisere jo, at når den er ved at springe. Og det er jo det, man tit snakker om i USA, at den sprang, og så kom finanskrisen i hele verden. Finanskrisen den er så først ramt Indien nu. Det har selvfølgelig ramt Indien før, ligesom andre lande, men den har ikke haft så katastrofale effekter, som for eksempel har haft i USA. Det er først ramt nu med Indiens økonomi, hvor Indien er ved at overophede. Og derfor har jeg også haft en anden graf her, der viser det i procent, at bare fra marts måned til august er den faldet næsten 25%, altså rupien i forhold til dollaren. Det undertegner jo også bare min påstand om en økonomi, der vil være overophedet. Og det gør de her nøgletal selvfølgelig også. Og jeg vil starte med at gå ned og kigge på deres betalingsbalance. Og man kan jo se her, det er det andet nederste tal, og der står current account balance i US dollars, og der står billions, det betyder milliarder. Og man kan se i 2011, der var betalingsbalancen i minus 62, og i 2012 var den så i minus 93. Det er jo en enorm stigning, når man tænker på, at det er milliarder dollars. Og det er jo ikke engang fordi i 13 og 14 på det tidspunkt her er skønnet til at skulle er blevet mindre. Altså det betyder så, at når man det er skønnet til i slutningen af 2013, så skal den være på minus cirka 97 milliarder dollars. Og hvis man så går op og kigger på den her General Government Gross Debt, og det betyder så, altså, landets gæld, og den står også i milliarder. Og den er selvfølgelig ikke udregnet nu, fordi året er i gang, men det er jo også en mærkbar stigning. Vi ser fra 65 til 73, altså fra 12 til 13 i år 2012 til 2013. Og det kommer selvfølgelig også i kraft af, når der er minus på betalingsbalancen. Det bidrager ikke til til nogle positive hjælp til at nedjustere deres gæld. Og samtidig med så er inflationen også stigende i landet. Og deres BNP er også i voldsom stigning. Og de tal her, de peger alle sammen meget tæt på en økonomi, der vil overophedet, fordi indeland, det er få lande, som vi kan holde til at køre med de tal her 20 år frem, eller bare også i en normal tid, men så i en finanskrise, så er det meget værre, hvor folk allerede er skeptiske i forvejen, fordi Indien er ikke lige pt. Attraktiv at investere i, fordi hvis man kigger på 13 og 14, der er ikke noget her, der symboliserer gode fremtidsudsigter i de skøn her, som er blevet lavet. Det bliver faktisk kun værre. Og derfor er det også med til nu
at folk har simpelthen mistet tilliden til rupien, og derfor at man er bange for, at Indien er ved at kollapse. RBI, som er Danmarks svar på, RBI er Indiens svar på Nationalbanken, skal simpelthen overbevise omverdenen om, at de er på den rette kurs. Og det har de jo så prøvet at gøre, og vende tilliden tilbage hos investorerne. Og det er de blandt andet ved at prøve at lave om på afgiften på guldimport. Og det betyder, det er, når afgiften på, når en inder importerer guld hjem fra udlandet til Indien, der er afgiften simpelthen sat op på det, for blandt andet at nedbringe gælden, og nedbringe deres store minus på deres balance. Og den er steget fra tidligere, hvor den var 4%, nu er den på 8% afgiften. Og det vurderer så, at det skulle kunne gøre, det skulle være blandt andet være en af de helt store spillere til at kunne gøre en forskel. Og det har allerede viser tal, at det har fået importen på guld til at falde med 81%. Så ligger krigen i Syrien lidt i baggrunden, fordi det er en del af omverdenen. Det kan de ikke selv gøre noget ved, men de er afhængige af den og udfaldet af den her konflikt her i Syrien. For Indien ville det være bedst, at der ikke skete noget, og olieprisen forblev, hvor de var, og de blev kun justeret af almindelige efterspørgsel og så videre. Men problemet er, at hvis USA og resten af verden går ind i Syrien, så er man bange for, at i Indien, at oliepriserne simpelthen vil stige. Og i det, som jeg nævnte med, at de bruger så mange millioner tønder om dagen, og de har så meget gæld i forvejen, og de har en minus på balancen, på deres betalingsbalancen, så vil det være et kæmpe slag, hvis man kan sige det, vil være en kæmpe ulempe for Indien og dens nuværende økonomiske situation, at de skal gå ud og invitere bruge flere penge for samme mængde hjem. Fordi Indien har ikke den mulighed bare at gå ud og skære ned, fordi det er et land, som endelig er på vej fremad, altså en befolkning, der endelig er på vej fremad, hvor velfærd den er stigende, i stedet for den hårde fattigdom, som har plaget Indien i mange år, som selvfølgelig så ikke eksisterende, men den er fattigdom er ved at falde ned, eller ved at blive reduceret. Og så USA, de ligger og tror med at reducere deres aktiver. Og hvad det skal betyde, det er, at USA frygter i 2014, at de vil få en mindre vækst, og USA er også nødt til at tænke på sig selv, og derfor er nødt til at nedjustere forventningerne. Og det gør, at de er nødt til at reducere deres aktiver, og det vil ramme lande som Indien. Det vil ramme lande som Indien på den måde, at de er så afhængige af lige præcis dollaren. Og så fordi når USA nedjusterer deres forventninger på grund af, at de tror, de får mindre vækst, og fordi at Indien importerer så meget til USA, så vil eksporten til USA også blive reduceret, og det vil jo heller ikke hjælpe til deres betalingsbalance. Og så er der også valutareserve. Den er også faldet meget, og de tal jeg har her, de 296 milliarder dollars til 277 milliarder dollars, det er det fald, der skete i de første 3 måneder i 2013. Jeg har ikke kunne finde nogen prognoser over, hvordan det ser ud lige pt. Men eksperter spår, at den er faldet meget mere.
det var blandt andet også derfor, og den er jo så faldet over de senere i et langt stykke tid nu. Det var også derfor, at der kom de her restriktioner mod kapitaludstrømning i landet, men det fik bare en negativ effekt, fordi resten af verden lige nu er jo på vej opad. Og det betyder jo, at der er mange investorer, der prøver at spejle markedet, finde ud af, hvor er det attraktivt for dem at gå ind og investere nu. Og det kan Indien jo sådan set blive. Det kan jo blive en helt stor guldmine for en investor. I tilfælde, hvis der pludselig kommer et opsving i Kina, Indien. Men på grund af de her restriktioner på kapitaludstrømningen fra Indien, så gør det, at folk, at det er ikke et attraktivt marked for investorer at gå ind og investere i. Fordi at det er med en stor risiko at gå ind og investere i Indien nu, for der er ingen, der kan spå, hvordan Indien står om 3 måneder eller bare 2 måneder. Og hvis det er, at investorerne ikke kan få deres penge ud igen, så vil det ikke være lige så attraktivt marked for dem at komme ind på det indiske marked, som andre markeder kunne være. Og det er jo en kæmpe svækkelse for Indien, som virkelig har brug for, at der er nogle investorer, der kommer ind nu. Og det vil jeg selvfølgelig vise her i min vurdering her. Men først vil jeg lige sige, er der lys for enden af den tunnel her? Altså punktum. Og der er der hvis punktum, at de nedbringer deres gæld. Men det er jo lettere sagt end gjort. Men det skal de jo blandt andet ved at køre en stram pengepolitik. En strammere pengepolitik, end de allerede er i gang med. Det vil jo kræve nogle succesfulde ændringer af RBI. Og så selvfølgelig er de afhængige af krigen i Syrien. Og for Indiens fordel vil det jo så være, at der ikke sker noget, og olieprisen forbliver det de er nu. Men hvis det er, at de kører udlån stram, eller en strammere, det vil jo så resultere i, at renten skal stige. Og ved at renten stiger, så vil inderne begynde at tage flere udlandslån, for det vil være mere attraktivt for dem. Og det vil være med, og når renten stiger, så får det den her magneteffekt, der gør, at udlændinge synes det er mere attraktivt at købe indiske obligationer. Og ved at de gør det, så kommer der jo for eksempel en amerikaner, eller USA for eksempel, køber indiske obligationer, vil jo gøre, at der kommer en valutaindstrøm af dollars, for eksempel. Og det vil jo så øge deres valutareserve. Og det er positivt, fordi valutareserve har den fordel, at for eksempel i finanskrise kan redde en økonomi, eller ikke redde, men kan hjælpe en økonomi utrolig meget. Det er noget, alle lande har en valutareserve. Og fordi Indiens den har været faldende her, så er det vigtigt for dem, at de får den på fode igen. Men der er også den konsekvens, at så vil rupien jo også stige. Men når renten den stiger, det vil så også automatisk betyde, at forbruget falder. Og bolig- og erhvervsinvesteringerne, det vil ikke være lige så attraktivt at lave erhvervsinvesteringer, så derfor vil det også falde. Og hvis der ikke er lige så mange erhvervsinvesteringer, det er jo ikke rocket science, gør at efterspørgselen nemlig falder. Når efterspørgselen falder, så falder bruttonationalproduktet, beskæftigelsen falder. Men hvad vil det hjælpe, hvis det var, at det her ikke sket? Så kan man jo gå ind og vurdere på, jamen altså hvis de ikke gør noget nu, og økonomien overopheder, og at det går helt galt ind, jamen så vil jo beskæftigelsen alligevel falde,
og det samme vil bruttonationalproduktet. Men ved den her metode her, ved at køre en rigtig hård og stram finanspolitik, så vil deres import jo også falde, for i takt med at prisstigningerne dæmpes. Importen falder blandt andet, fordi beskæftigelsen falder, så folk bliver arbejdsløse, og derfor har I ikke samme mulighed for at gå ud og investere, eller importere fra udlandet, og virksomheden har ikke samme mulighed for at gå ud og importere. Men derimod kan man så håbe på, at importen falder så meget, og eksporten forbliver det samme, eller måske endda stiger, og derfor derved få et plus på på betalingsbalancen. Og hvis det kan lade sig gøre, det vil være en kæmpe milepæl for den indiske finanssektor, og vil automatisk gøre Indien mere attraktiv for investorer i fremtiden, og derved sikre den indiske økonomi. Men hvis jeg skal konkludere på det, så vil det ikke undre mig, at den indiske økonomi, den skal helt ned, altså den direkte vil overophede og starte for at kunne komme oven på en frisk. Problemet bliver bare, at det vil skabe store røre i landet og mistillid til regeringen, og det vil heller ikke hjælpe Rubiens situation. Så de står i en utrolig svær situation, Indien. Hvis de gør det ene, hvis du kan nærmest sige, at du har en vægtskål, hvis du gør det på noget derovre på, så altså, det er som om det hele står og vipper. Hvis du får det ene, så får du det andet, bliver dårligt. Altså det er sådan lidt tab fra det ene sted, og så bliver det et andet dårligt et andet sted. Altså det er nærmest en umulig situation, kan man også sige, Indien står i. Og de kan nærmest kun håbe på det bedste, at omverdenen har mulighed for at redde dem, fordi at den kommer på fod igen. Ja, det var det, jeg havde at fortælle om Indien af Morten Tørstrup Christensen, 3. C.